Okay, hej alle sammen, det er Rasmus. I dag vil jeg fortælle jer om, hvordan vi opkobler localhost med Dreamweaver. Godt. Det første vi skal sørge for, det er, at vi har en localhost installeret på vores computer. I mit tilfælde, der bruger jeg en Mac computer, så jeg har installeret MAMP. Der findes de her tre forskellige localhosts, I kan installere på jeres computer, som også har en database tilknyttet. Det er henholdsvis SAMP, det er WAMP, og det er MAMP. Her i MAMP, der kan I se, at min Apache server, den allerede kører, og MySQL database også kører. Så det er sat op, som det skal. Godt. Lad os kigge på, hvordan vi opretter en localhost inde i Dreamweaver. Det første, vi skal gøre, det er, at vi går ind i vores localhost. Nu skal vi se her en gang. Ind i MAMP. Og der skal I vælge filen, der hedder htdocs. Hvis I bruger WAMP, så hedder den 3xW i stedet for. Men htdocs hedder den både i SAMP og MAMP. Godt. Herinde der opretter I en ny mappe, og kalder den, hvad end projektet det skulle være. Jeg har en, der hedder Rasmus i forvejen. Vi kalder bare den her localhost test. Sådan. Godt nok. Den kan vi godt lukke ned igen. Så starter vi i Dreamweaver. Og så går vi herop i Manage Sites. Ja. Og skal vi se. Undskyld, det er mig, der trykker forkert. Vi går selvfølgelig ind i New Site i stedet for. Sådan. Og her der vælger vi, hvad sidens navn skal være, eller hvad vi skal henvise til, når vi vælger vores localhost. Vi kalder bare den her for localhost. Og I kan selvfølgelig frit vælge, hvad I har lyst til. Nu skal vi gå ind og finde den folder, vi lige har lavet inde i vores MAMP-mappe. Og I kan se, at den allerede faktisk er inde på den. Vi går lige tilbage. Programmer. MAMP. htdocs. Localhost test. Sådan. Den mappe, den vælger vi. Okay. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal oprette en adgang til serveren. Her går vi ned og trykker på plustegnet hernede, hvor der er en tekst, der står Add New Server. Simpelt. Servernavn, igen, det er helt op til jer, hvad I kalder den. Localhost setup kalder vi den. Vi skal vælge, hvilken connection vi bruger, og i vores tilfælde, der skal vi oprette en localhost connection, så vi bruger den, der hedder local /network. Sådan. Serverfolder. Igen skal vi finde ud af, hvor ligger vores filer henne. Vi finder vores MAMP-mappe endnu en gang. MAMP, htdocs, localhost og choose. Det sidste, det siger måske ikke helt sig selv, det vi skal til nu. Men der skal du vælge web-URL, det skal være localhost. Og i mit tilfælde, fordi jeg bruger MAMP, så skal vi faktisk også have porten med, som MAMP benytter sig af. Og hvis I går herned og kigger i MAMP, så kan vi se, at Apache-porten, det er 4x8. Så det skal vi faktisk tilknytte efter vores localhost. Så localhost colon 4x8 slash den mappe, som der ligger inde i htdocs, hvad end I måtte have kaldt den. I mit tilfælde, der kalder jeg den localhost test. Skriver vi lige localhost test. Sådan der. Så burde vi have forbindelse til vores localhost nu. Vi mangler lige en sidste ting. Det her inde i advanced. Der skal vi lige vælge server model, og der vælger vi PHP MySQL. Sådan. Save. Ja, godt. Der var faktisk lige en ting mere, vi skal lige have valgt inden vi kan teste vores server. Vi skal have sørget for, at vores localhost, den står til testing, og så skal vi have klikket remote af, for remote den benyttes kun, hvis vi skal arbejde online, og det har vi ikke brug for på localhost selvfølgelig. Så den klikker vi af og trykker save.
Yep. Og localhost. Done. Lad os teste om vores localhost virker. Så vi laver simpelthen bare en ny POP-fil. Sådan der. Og så prøver vi bare at lave et output af en slags. Så vi laver bare en paragraf. Bum. Og skriver hello world. Sådan. Skal vi lige have den gemt. Save. Og så er det selvfølgelig vigtigt, at vi får den lagt ind i vores mappe, der hedder localhost test, fordi det er det, vi prøver at teste, om det virker nu. Så den kalder vi bare test. Sådan. Test POP. Save. Så nu kan I se hernede i vores localhost mappe, der poppede POP-filen test op. Så lad os prøve at se, om det virker. Vi tester det bare i Safari. Og som I kan se, så popper Hello World op. Vi har forbindelse til vores localhost, det kan I se her. Localhost 4x8, vores mappe, som vi har lagt ind i og skabt adgang til localhost via, og filen test.php. Så det er sådan, vi sætter localhost op i Dreamweaver. Håber I fik noget ud af den her tutorial. Vi ses. Hej.